God aften og velkommen til X-Live 2015. I denne uge har vi Kasper, der med blod, sved og tårer skal kæmpe for sit liv. Kasper var ude for en trafikulykke kl. 14.30 i dag, men vi har givet ham denne enestående chance for at vinde sit liv tilbage. Skal vi ikke lige præsentere ham? Hej, mit navn er Kasper, og jeg er 17 år gammel og kommer fra Køge. I min fritid kan jeg godt lide at hænge ud med mine venner og spille fodbold. Og faktisk så har jeg også et hemmeligt talent for at løse matematiske ligninger. Når jeg skal på scenen i aften, så vil jeg gøre mit allerbedste, og selvfølgelig håber jeg inderligt, at jeg får mit liv tilbage. Nu skal du ellers for at kæmpe for at få livet tilbage. Ja. Hvordan har du det med det? Ja, ærligt talt så har jeg det lidt mærkeligt over det. Men det er jo også klart, det er måske den største udfordring, jeg er blevet sat ud for i hele mit liv. Men jeg vil bare gå ind og gøre mit allerbedste. Det er jo klart, det er jo også en kamp om liv og død. Ja. Men jeg ønsker dig alt det bedste og held og lykke. Ja, tak. Jeg vil gøre mit bedste. Det lyder rigtig godt, Kasper. Så nu har dommeren tid til dig, så den her vej. Ja. Hej. Hej. Ja, du skal bare stille dig på krydset. Velkommen til X-Live. Vi er så beæret at have de 3 bedste dommere med i år. Jeg præsenterer Blackman, Lina og Remy. Nå, Blackman. Hvad tænker du om årets deltager? Jamen, det er sgu lækkert, altså. Børn, altså unge mennesker, der kommer ind og udlever deres drømme og ikke er bange for at kæmpe altså for døden. Altså, det er lækkert sgu, det er godt med nogle unge i showet. Ja. Og Lina, hvad synes du så om deltagerens ulykke? Jamen, det er jo altid så tragisk, når vi får nogle nye mennesker herind, og især de unge, fordi de har jo hele livet foran sig, men altså deres talent er jo en gave til os og til showet. Så. Og en kort kommentar fra dig, Remy. Jeg ser bare frem til den her aften med en ny deltager, som er ung og frisk og er klar til at tage imod en udfordring. Så det bliver en god aften, håber jeg. Ja, og på de nye seere, som lige er sat op på kanalen, vil jeg lige opsummere reglerne. Der bliver stillet 3 spørgsmål af dommerne til live-deltageren. Dommerne stiller spørgsmål inden for deltagerens specialist. Derfor er dagens tema altså matematik. Og for at deltageren kommer tilbage til livet, skal han minimum have 2 ja'er. Så det sidste, jeg har at sige, det er at byde hjertelig velkommen til Kasper. Hej sødskat. Altså, du ser lidt nervøs ud. Det skal du altså slet ikke være. Du skal bare tage det helt roligt og bare slappe af og bare lytte til din mavefornemmelse. Bare træk vejret dybt. Jo, tak Lina. Dommernes spørgsmål handler om, hvorvidt Kasper dør eller ej. Og Kasper, du må til hver en tid gøre brug af tavlen til hjælp til at svare på spørgsmålene. Og Remy, du lægger ud. Ja, og dagens første spørgsmål, det lyder således. Du kører på din cykel, og på din venstre side bag dig kører en lastbil. I kører ud af en parallel lige vej. Vil I kunne stå sammen, hvis I fortsætter sådan her? Okay, lige til den, så vil jeg måske gerne benytte mig af tavlen. Glimrende valg. Ja. Så jeg vil gerne bevise, at de 2 parallelle funktioner, de aldrig nogensinde vil komme til at skære hinanden. Og det vil jeg simpelthen gøre ved at antage, at de gør det. Så hvis vi tager 2 tilfældige forskrifter, y er lig med 2x plus 5, og en forskrift, der hedder y er lig med 2x plus 7. Hvis vi så tegner et lille koordinatsystem og angiver nogle punkter, hvor vi siger, at det er 10 og det er 5, så kan vi sætte vores første forskrift ind i koordinatsystemet her, og vores anden forskrift ind i koordinatsystemet her. Og så er det jo, at vi skal lade os antage, at de kommer til at ramme hinanden. Så er det bare, at vi gør sådan her. Men for at de skulle ramme hinanden, så skulle disse 2 forskrifter præcis give det samme. Så derfor vil jeg sætte dem op i en ligning foran hinanden, hvor vi skriver ligningen sådan her. Og når vi så skriver den op sådan her, så kan vi se, at både på den ene og den anden side her, så er der ting, der går igen, så vi kan faktisk bare, de her 2, de går ud med hinanden, og så det, der står, når vi er færdige, det er simpelthen 5 er lig med 7
Og det er jo ikke rigtigt. Så der kan vi simpelthen antage, at de to parallelle funktioner, de vil aldrig komme til at skære hinanden. Det var rigtig flot, Kasper. Nu skal vi lige høre Remys bedømmelse. Det er virkelig i orden, det der. Du får et klart ja fra mig. Ej, hvor var det flot. Nu er du et skridt tættere på livet. Yes. Men vi har lidt travlt, så vi går straks videre til spørgsmål nummer 2, der stilles af Blackman. Okay, altså, vi har de her to følgende udsagn. Altså, vi har A, jeg har ikke hjelm på, og B, så dør jeg. Så jeg vil gerne have, at du overbeviser over for mig, at du ikke dør, hvis du har hjelm på, ud fra de her to udsagn, jeg lige har givet dig. Okay, så det Blackman lige har påstået, det var jo altså, at første post, altså påstand A, den er lige med, jeg har ikke hjelm på. Og det skulle så medføre sig til påstand B, at derfor dør jeg. Yes. Og hvis man så tager det omvendt af det her, altså non-A og non-B, så skulle den så hedde, at non-A, jeg har hjelm på. Og det skulle så medføre til non-B, at derfor dør jeg ikke. Ja. Hold i kæft. Altså, det skulle ikke... Du skulle godt finde ud af at sætte over sådan... Det ser godt ud, det ser skide godt ud. Men du skulle ikke lave matematik. Altså, du er helt kage på den. Altså, helt derude. Altså, ikke så unik. Altså, du skal helt ind til kernen af matematikken. Altså, du er der ikke. Du er der sgu ikke. Altså, jeg skal lige vise dig, hvad det hele handler om, ikke? Altså, du skal lige fortælle altså, hvad det hele går ud på. Altså, nu vi har det her to udsagn her, og A vil være sandt, og derfor vil B også være sandt. Og det skriver vi sådan her, ikke? Altså A medfører B, ikke? Og ja, altså pilen vender kun den her vej, så B er nødvendigvis ikke A, men A er B. Så, altså det matematiske udsagn har to muligheder, og enten så er det sandt, eller så er det falsk. Og det betyder, at et udsagn har et og kun et modsat udsagn. Så vi har de her to former, ikke? Og den ene hedder modus ponens, og den kan man sætte op sådan her. Det bliver med B her. Og så har vi modus tolens eller tolens, eller hvad man nu har lige følt for at kalde den. Den sætter vi op sådan her. Og den sætter vi op med sådan der. Og altså, så vi har det modsatte her, ikke? Sådan her. Og det er simpelthen her, du laver fejlen ved at netop at sige her A omvendt med B omvendt. Ja. Så. Det var sgu ikke imponerende, altså. Det vil jeg godt sige. Du kom ikke ind til... Altså, du var der overhovedet ikke, synes jeg. Altså, du får sgu nej. Altså, jeg kan godt lide det hårdt, men du kræftede mig ikke noget matematik, altså. Blackman, nu synes jeg måske jeg vil gerne lige sige, at den der gik du lige, det var sgu ikke helt godt, altså, så det er nej for mig, og vi kysser og siger tak. Ja, vi kysser og siger tak. Det var synd. Nu står det altså 1-1 til både liv og død. Og det mål kommer fra Lina, og jeg kan se, at du er meget rørt, men du må altså vente til efter de sene nyheder. Så vi ses lige efter de sene nyheder. God aften, og velkommen til de korte nyheder. Kun fordi der er én nyhed. I dag kl. 14.30 var der et trafikuheld på Tulipanvej. Trafikuheldet involverede en lastbilchauffør og en cyklist. Lastbilchaufføren er uskadt, mens cyklistens tilstand er meget kritisk.
Familie og venner er meget pårørt over situationen og ønsker derfor ikke at udtale sig i det her program. Det var alt for de korte nyheder. Tilbage til X-Live. Hej og velkommen tilbage til X-Live. Vi er nødt til at komme hurtigt i gang, fordi vi har et stramt tidsprogram. Så Lena, det er dit spørgsmål, vi kommer til, og det er altså altafgørende for, om Kasper får sit liv tilbage eller ej. Puha, nu ligger afgørelsen jo hos mig. Så, Men ja, jeg må bare til sagen og stille dig spørgsmålet. Så mit spørgsmål lyder således, at du kører på en cykel foran en lastbil. Og vil lastbilen nogensinde kunne ramme dig, hvis du tager udgangspunkt i grænseværdierne? Ja, der vil jeg nok gerne benytte mig af tavlen igen. Ja, værsgo. Ja. Og nu vil Kasper bruge tavlen, måske for sidste gang her i X-Live. Okay, lige først så vil jeg så forklare, hvad en grænseværdi er. Som altså er en ting, som er på vej mod sit mål, men aldrig når sit mål. Så hvis vi tager, at lastbilen den kører, og jeg så kører på cykel foran lastbilen, så vil lastbilen hele tiden have en vis distance for at nå cyklen. Men for at den skal kunne nå distancen, så skal den først komme halvdelen af den. Og på den måde, så skal den så tage halvdelen af den nye distance, som er opstået. Og hvis man så tillader de her uendeligt små positive tal, som vi jo gør i matematik, så vil det faktisk være umuligt for lastbilen nogensinde at nå over til cyklen. Det kan man også vise ved hjælp af en eksponentiel funktion i et koordinatsystem. Hvis vi altså har den eksponentielle funktion, og den starter heroppe, og den så kører hele vejen hernede, så kommer den meget, meget tæt på x-aksen, altså helt herned. Men den vil aldrig kunne ramme x-aksen, fordi at det tal, som den ligesom skærer, der vil man altid kunne finde et tal, der er mindre. Du vil altid kunne halvere tallet, og det er simpelthen grund til, at den aldrig vil komme ned og ramme. Altså aldrig. Lastbilen vil aldrig ramme cyklen. Men man skal dog også huske på, at det her det er kun i matematikkens verden, fordi så snart man kommer ud i den virkelige verden, så er det selvfølgelig umuligt at stå 0,00001 cm væk fra en bil. Så man skal huske på, at det her det er selvfølgelig kun matematisk, og i den virkelige verden, så vil lastbilen selvfølgelig ramme cyklen. Hvor var det bare flot. Tak. Så skal vi bare se, om det er rigtigt. Lena, Kaspers skæbne ligger altså i dine hænder. Ja, det er godt nok et stort ansvar, må jeg sige, med at sidde med din skæbne i mine hænder. Altså, jeg kan næsten mærke, at jeg er ved at få tårer i øjnene igen, så tak, Blackman. Søde ven. Altså, jeg må sige, at det er en af de flotteste præstationer, jeg nogensinde har set i mit liv. Og jeg kan altså med lettet hjerte fortælle dig, at du får dit liv tilbage. Oh yeah, yes! Okay, tillykke til Kasper, du fik dit liv tilbage, og det var så alt, hvad vi havde for i aften, og vi håber, I ser med næste fredag, hvor vi har en ny deltager i studiet. God aften!